velkommen til Mød en Kendt. I dag har vi fået besøg i studiet af Barbie. Hej, Barbie. Hej, ja. Du er jo meget berømt i din film om Barbie og alle det der. Ja, det er jeg. Men hvordan er du egentlig i virkeligheden? Jeg er meget speciel, vil jeg nok sige. Fordi jeg er ikke bare den, der sidder hjemme. En taske. Skal lige have lidt makeup på. Sådan der. Så er jeg klar. Nej, jeg vil jo nok sige, at jeg er meget speciel. Som jeg sagde før. Men det er fordi, jeg er jo ikke rigtig en stjerne. Jeg er faktisk model. Okay. Det lyder meget underligt. Det er det ikke. Hej så. Hvordan går det? Barbie, vil du være sød til at sætte op på din plads igen? Ja, fint nok. Er du sød at trække din kjole op? Ja, sådan der. Så. Du er ikke så selvoptaget i filmene. Mere makeup. Nej, det er jeg ikke. Så stå tilbage på din plads. Undskyld. Så meget du min mor. Ja. Men du skal blive sætte her. Ja, okay. Er det her live? Ja, det er det. Seriøst? Ja. Nå. Så gider jeg ikke se det. Hvad mener du? Det er svært at sige. Hvad mener du med, at du ikke gider at se det? Du kan ikke se det. Jo, det kan faktisk, når jeg kommer hjem. Ha. Jeg tror, vi siger tak til Barbie, fordi hun kom, og vi ses igen næste gang, hvor vi får besøg af... Hvem får vi besøg af næste gang? Okay, hvor vi får... hvor vi får besøg af Miley Cyrus. Det er kendt som Miley Stewart. Og Hannah Montana og alt det der. Nå, men vi ses. Så skal du nu have mere sminke på, altså. Nå, men tak for interviewet. Ja, det var det godt. Okay, cut.